Hør, hvor vinden suser hæftigt i de høje poppeltræer. Se på bladene i græs, hvor vi gik med parter. Hey, hey, søster solskin, kom lad mig elske dig. Luk mig ind i dit paradis og hjælp mig lidt på vej. Vi lad bare vinden ved, hvis den nu så gerne vil. Vi vil blæse dette stykke og et lille stykke til. Hey, hey, søster solskin, kom lad mig elske dig. Luk mig ind i dit paradis og hjælp mig lidt på vej. På gulvet for en bejst, jeg har ondt i mine lår. Tusind kys på rejs og blomster i dit år. Hey, hey, søster solskin, kom lad mig elske dig. Giv et bid af din ægge mad, for så bliver jeg glad. Jeg rækker efter knold og den sorte staniol. Vi sejler ud i nat i en lyse grøn gondol. Hey, hey, søster solskin. Hey, hey, søster solskin. Kom, lad mig elske dig. Lad os ligge i skive i to under den hvide bro. Hey, hey, søster solskin, kom lad mig elske dig. Lad os ligge i skive i to under den hvide bro. Hey, hey, søster solskin. Da jeg startede i skolen i Virp, det var jo en skole med et klasseværelse. Og vi var tre forskellige aldersgrupper eller klassetrin i sådan en klasseværelse. Så der var altså anden, tredje og fjerde klasse med én lærer, og vi gik i skole hver anden dag. Og det var relativt mange timer, vi gik om mandag, onsdag og så fredag. Og lørdag og søndag gik jeg selvfølgelig ikke i skole, fordi der var skolen jo optaget fredag og lørdag, og de andre dage var den så optaget af en anden klassetrin. Det var forbavsende, hvor meget man egentlig lærte. For dengang var der jo lagt ekstra tryk på matematik og dansk og skrivning. Historie og geografi og biologi og den slags ting, det havde vi naturligvis ikke noget af. Jens, når du husker det tilbage sådan, til din barndom, Fur, så har du som sagt været ude og rejse, ude og arbejde. Og så kommer du tilbage her, det var faktisk sidste år, hvor du så slår dig ned på Fur igen. Mm-hmm, ja. Og så er det spørgsmålet, har du set en udvikling? Eller fornemmer du, at det er som at komme tilbage til din barndom? Den udvikling, der har været, har jo både været positiv, men også negativ. Fordi dengang havde vi jo en befolkning på ca. 1700-1800 mennesker på Fur, som i dag er nede på 600-800. Dengang var der behov for en skole mere, og den blev også bygget og udvidet. Nu lukker de jo skolerne, og lærerne bliver afskediget, og børnene går så i skole over i Salling. Der er altså enkelte børn, der går stadigvæk, men ikke i Virp. Virp er skolen er lukket ned. Og dengang havde vi jo to lærere, som klarede det hele.
I dag tror jeg nok, at én lærer kan klare det hele, men det er jeg jo ikke sådan involveret i mere med, hvordan skolevæsenet det er. Men jeg ved i hvert fald, at mange af børnene de er taget fra øen, og der er ikke mange nye tilflyttere andet end til sommerhus. Dengang havde vi også Molierværket, men det er jo blevet udvidet, således at man i dag laver andre produkter foruden sten, isoleringsmaterialer. Vi havde jo et dejligt bageri på øen, som var blev drevet af min onkel, som igen overtog det efter min farfar, som så igen overtog det efter min oldefar, eller bedst, ja, oldefar, og så videre. Og de var jo altså landmænd, og de var møllere, og de var bagere. Og de tog ud med brød, ikke motoriseret, nej, med heste, og mindre var det heste og kane. Og der tog de ud til de fjerne egne af øen og leverede brød. I den børneflok, nu taler jeg min far og mine onkler, som jo alle sammen var født her på øen, der forblev de jo ikke på øen. Det var kun Martin, der blev her. De andre flyttede til Aalborg og Sønderjylland, og min far tog til Amerika. Og da han så kom hjem fra Amerika, så tog han 9 år på akademiet i København og blev arkitekt. Så da jeg kom her tilbage i 46-47, det var jo fordi min fars arkitektvirksomhed var blevet reduceret meget på grund af krigen. Far ville ikke arbejde for tyskerne, men gik derimod under jorden, fordi han blev forfulgt af tyskerne. Og da vi så kom herover, ja, så var det ligesom for far et otium. Og så flyttede han til Frankrig, og jeg blev sat i pleje herover. Så jeg forblev på øen i ret lang tid. Nu er muslingefesten jo sikkert et nyt tiltag, som du jo ikke har oplevet som barn, fordi at det har vist kun været her i 10 ja. År. Ja. Du oplevede den sidste år? Ja. For første gang? Ja. Og hvordan oplever du muslingefesten? Hvad den gør for fur? Ja, det er klart, at den gør jo meget for fur, fordi det bliver publiceret rundt omkring i landet på internet og i aviser, at der er en sådan festival herovre på øen, hvor al maden jo er gratis. Altså der er østers, og der er muslinger i alle mulige former og afskygninger. Og det koster ingenting. Det eneste, man betaler for, det er drikkevarerne. Og det er selvfølgelig noget, som fur gør for at skabe interesse omkring øen. Og der er ingen tvivl om, at øen nyder godt af det, fordi den har jo fået mange mennesker herover. Måske ikke som fastboende, men som sommergæster. Og så er der jo en meget fin campingplads også, Råkilde, som også trækker mange mennesker til sig. Og restauranter, der er jo 60 stykker, der er virkelig gode, også på international plan, hvor er Bryghuset jo er udmærket. Jamen, det lyder interessant, og det lyder jo også spændende, at man kan vokse op her på øen som barn, og efter et langt liv vende tilbage til øen, og alligevel opleve, at det er dejligt at komme tilbage, ja. Finde sine rødder, opleve, at der er noget fremgang på nogle områder. Ja. Og nu er Muslingefestivalen, eller Muslingefesten hedder det jo, blandt andet, og de dejlige restauranter, der er kommet her. Men da det jo handler om Muslingefesten, de her programmer her, så skulle vi jo lige spørge dig, Jens. Kan du lide muslinger? Ja. Og ikke kun spørge dem, om du kan lide dem, men har du en opskrift, eller har du en måde, hvorved den skal tilberedes, som du synes er allerbedst? Og så det, synes jeg næsten, du skal få lov at fortælle vores ære. Ja. Altså, jeg boede 10 år i Belgien. Og Belgien er jo nok det europæiske center for muslinger. Der er ikke nogen restaurant i Belgien, der ikke har muslinger på menuen hver dag. Og det er med hvidvin
dampet muslinger, der er dampet i hvidvin og måske en smule eddike og en smule sukker. Og, men en god, rigtig god hvidvin bruger man. Og så løg, hakket løg. Og sådan serveres den med varme flyt til. Sådan kan jeg bedst lide mine muslinger. Men jeg holder også af østers. Og de kan være lige så levende, som de er vel. Jeg spiser med stor glæde. Gratinerede muslinger, muslinger på grill, muslingesuppe, indbagte muslinger. Vi er rigtig glade for muslinger. Vi laver også en ret, som vi kalder kissersmuslinger. Den kommer faktisk fra Cameroun, hvis det er helt rigtigt. Den her, der er olivenolie og estragon-eddike, og hvor er mere, vi putter i? Nu kan jeg huske, gør jeg det. Karse og dild. Og hvidløg og almindelige skalotløg. Og det og reven citronskal. Det bliver så rørt sammen, og så marinerer vi muslinger i det. Og så skal det stå og trække, så helst en døgns tid. Så bliver det endnu bedre. Så også når man bare koger den almindelige musling naturligt, ligesom vi gør her, vi står og koger den med sammen med nogle grøntsager og noget hvidvin. Damper dem her i, og ved hvor lang tid det er, 10 minutter, kvarter, indtil de lukker op. Og så bare servere dem lige med det samme, lige på en fad. Så spise med flyt til for eksempel. Det er rigtig godt. Det er godt, og det er sundt. Ja, det er både sundt og godt. Der er masser af vitaminer i muslinger. Så er det fedtfattigt. Det kan de op på brystet. Der kunne også være dobbelt så mange på dem, hvis de bliver fyldt ud. Ja, det tænkte jeg også. Hvad er det, du kigger på? Det er pestro. Vi kommer fra Nordsjælland, nærmere Hundested, som også er en fiskerby, og vi har store forventninger til at være her. Og vi elsker muslinger, så det er helt bevidst. Vi så den udsendelse med andemad sidste år, der tænkte jeg bare, det skal vi bare prøve. Og vi kan jo, jamen, vi kan jo bare lide alle muslinger, og vi ser meget frem til de forskellige opskrifter, så vi måske selv kan lave nogle af dem. Jeg har også smagt med hvidvin og fløde og sådan noget. Det synes jeg er rigtig lækkert, men det er da spændende at prøve med nogle andre ingredienser. Så som tomater og hvidløg og ellers hvad man kan blande i. Ikke? Og det er vi jo alle sammen helt vilde med. Alle former for med ost og jungen og hvad man ellers kan gøre ved muslinger. Og vi elsker at spise det. Ikke? Og noget god hvidvin. Ja, og ellers bare ja. Og masser af dejlige mennesker. Ja. Vi har taget et smut her til Fur i forbindelse med muslingedagen. Men man kan jo ikke tage til Fur uden at tage en tur ud og se på de smukke Moliers bjerge. Og for dem, der er lidt interesseret i
geologi, jamen så er det jo nogle fantastiske aflejringer. Og jeg læste lige et sted, at det her det faktisk er verdens største område med moler. Og her kan man jo, hvis man er lidt heldig, finde fossiler af diverse forskellige ting. Og så er det jo bare at gå i gang. Der er jo nok at grave i. Og nu kan jeg jo lige prøve at åbne den her sten, jeg står med, og se, om jeg skulle være heldig. Nej, der er vist desværre ikke andet end småting inde i den her. Jeg var ikke heldig at finde en dinosaur den her gang. Åh, Chris! Jeg tror, jeg står i den forkerte side af vinden. Ja, det er jo lidt ligesom at spille lotto, det her. Man skraber et lod, og så ser man, om der er gevinst. Og det var der ikke, som det så typisk er jo med lotto. Så det her, det er tålmodighedens spil, kan man vel godt sige. Men der er mange, der har fundet forsteninger i de her molersten. Goddag, jeg hedder Tanja Holmbo, og jeg er indehaver af skuret, som ligger på havnen på Fur. Og jeg er furbo, og vi har været her siden 1640 i min familie, og jeg bor på vores slygtskov, som ligger midt på øen. Nok en af de eneste gårde på Fur, hvor man ikke kan se vand, men så er jeg jo så heldig at arbejde nede på havnen, hvor jeg kan se vand. Og der er utrolig mange forberedelser til muslinger i dag, i det der kommer 2-3, måske næsten 4.000 mennesker i år, på bare én dag. Så vi har været i gang endnu i en uge 14 dage med at forberede og handle ind og købe ekstra fryser og alt muligt for at kan have plads til alle de mennesker, der kommer, for det er jo emmervæk ikke alle, der kan lide muslinger. Og det er jo også smagsprøver, så de bagefter, så vil de jo gerne have noget at spise. Og så skal vi jo være klar til at kan servere noget grillmad og sandwich og hvad end vi har hernede til dem. Og øl til dem, der nu gerne vil fest bagefter. Der er jo også musik og fest bagefter. Så, som sagt kan man bruge muslinger i rigtig, rigtig mange forskellige retter. Og i en ret som sig selv, men min yndlings det er, at jeg ude på min grill putter noget savsmuld, rygesmuld på, og så har jeg så lige kogt dem først, så de er åbnet. Det behøves man ikke, det kan jeg nu bedst lide. Og så lægger jeg dem derud og lægger låget på min kuglegrill igen, og lader dem være der i en kvarter, 10 minutter kvarter, så er de røde, og det er en rigtig, rigtig god smag til at putte i en salat for eksempel. Eller bare til at spise til en sådan ravioli mayonnaise. Det er helt klart min favorit inden for muslinger. Jørgen Sørensen, jeg har selv været muslingfisker i 30 år, som har en stor betydning for fuger. Dengang vi startede, der var vi 7 muslingfiskere hjemmehørende på fuger, og nu er vi kun 2 tilbage. Altså fiskeriet af muslinger i Limfjorden har jo en stor betydning for de små lokale havne, som har en god indtjening ved muslingfiskeriet. Før i tiden fik vi lov til at fiske en hel del. Nu er jo lidt nedskæring på alting. Kvoterne blev mindre og mindre. Vi startede jo muslingfesten, fordi vi har haft en del modstand imod os. Derfor så synes vi, at vi vil vise, hvad muslingen det er, for at få danskerne det er spist af muslinger. Altså det er jo salget hjemme i Danmark, den er kun 6-8% af den produktion, eller den fisk, den kål, som bliver fanget hjemme. Resten er blevet eksport, jo. Så synes vi, så vil vi prøve at lave sådan en muslingfest for at få folk til at spise det råvarer, som ligger ude i fjorden. Hente det op, og så tage det med hjem og spise det. Og det beviser jo også, at man kommer 2-3.000 mennesker og spiser overvævs. Det er det, man kan lide jo. Så det er jo en kæmpe succes, synes vi.
Og det startede I for 12 år siden? 12 år siden, ja. Og hvem fik I det ind til det? Jamen det gjorde vi selv, vi fiskere. Vi havde først startet med en i fjorden, jo. Det var så startet ude på Jusmænd i Bøskysten. Så senere så er jeg så kommet til Løgstør og Nykøbing. Men det var også det første. Det kunne vi have været pral af. Nu er det 12 år i træk, jo. Jamen altså, det er jo, nogle mente jo, at vi er ødelagt af bundforhold og faunaen, som de kalder det. Men det er simpelthen bevist, at vi ødelægger ingenting. Så vi er da ikke selv ødelægge det, som vi skal leve af, jo. Altså, fjorden skal vi leve af. Altså, fisken ved vi ikke. Altså, ålen, som sild er masser af hende, jo. Ålen, som har været væk i flere år, er også begyndt at komme lidt tilbage igen. Østers har også været væk i mange år. De kom også tilbage allerede i år 2000. Der har været masser af østers ind. Så det er jo ikke nemt at bevise, hvor muskelbæri det ødelægger. Men vi mener ikke, det ødelægger noget. Ja, det går vi så. 3-4 stykker af, så prøver vi så at arrangere det. Og det var veldig spændende, det at starte med. Der var vi kun 300-400 stykker til den første gang, vi arrangerer. Så det går stille op af. Jeg læste i Fiskeritidene, for så de siger, at de mindre procenten, at den steg 2%, den hjemmemarked. Så det er jo, vi håber, at det gør lidt, det vi gør. Det er dejligt, det er jo frit erhverv. Bortset fra, at det er de restriktioner, som er kommet nu om dagen. Jo. Det var nemlig i gamle dage, hvor man var næsten sig selv, det er man ikke mere. Vi bruger 300 kilo muslinge kød. Og det kan man godt forestille sig sådan en klump, som vejer 2-2,5 gram, for eksempel. Der skal der mange muslinger til, for at blive til 300 kilo. Og dem der, vi bor ind nu her, det er der, vi har fået, jeg tror, det er 100 eller 100 kilo. Men det er så nogle, vi koger specielt til den der pastoret, vi skal lave, for at vi skal bruge skallerne. Men alt det andet, det er så kød, vi har fået op fra fabrikken, som vi bruger. Det er fordi, vi har en forfærdelig virksomhed, som er helt vild med at sponsorere. Det hedder Vildsund Blue. De sponsorerer alt kød, alt muslen, som vi bruger, det er sponsoreret den firma. Vi har kun én firma, der er hjemme i Danmark, som opkøber alle muslinger. Ja, det er klart, det har jo en stor indflydelse. Før i tiden, hvor der var 3-4 opkøber hjemme i Danmark, der kunne de godt gå på krig lidt hinanden jo. Men jeg håber, at dem, der er tilbage, de er tilfredse med det, de får for de muslinger. Men det er klart, det er når der er kun én opkøber, det er jo, så bestemmer han jo lidt prisen jo. Jamen det er til hele verden jo, og Europa, eller er mest i Europa jo, Frankrig og Belgien og... Jamen alt, det hele, det bliver eksporteret på nær dem 6-8%, som bliver brugt hjemme på hjemmemarkedet. Så resten, det er jo eksport. Rusland får også en hel del. Jamen så højdepunktet er jo, at vi håber, at det er noget godt vejr, og at det kommer imellem 2.000 og 3.000 mennesker og besøger os på havnen for en god dag ud af det. Vi har jo godt musik fra kl. 13 til 24. Så alt det er gratis på den her lige drikkevarer. Jeg har set en stor interesse for at komme over og besøge Fuger til Muslingefesten. Når vi starter med 300-400 mennesker, så er vi oppe på 2-3.000 nu her. Og vi kan ikke blive større. Det er ikke plads til flere. Og vi kan ikke bespise flere, end vi gør. Vi kan ikke gøre os større, vi vil ikke være større for jer. Vi synes, det er fantastisk, det vi er oppe på nu der. Men Løgstør og Nykøben har også muslingefest, som de har startet efter vi har... Efter at de har fundet ud af, at det er en succes på Fuger. Ikke? Jamen, det er ingen problemer at få frivillig hjælp, der folk de... Jamen, der er flere, der ringer, om vi kan komme og hjælpe, om vi må komme og hjælpe. Vi har så taget lidt af en beslutning, men vi kan ikke bruge flere hjælp lige pt. Men folk, de er helt vildt med at komme derhen her hjælp. Det er jo en hyggelig dag, en hyggelig atmosfære.
få de nye at komme ned og hjælpe os. Ja, så man kan sige, at altså min favorit ret af muslinger, det er, at når kogt muslinger, som man lige vender på mel og salt og peber, så på panden og rister dem, så man masser af løg, så på ristet franskbrød med marinade, det er bare lækkert.